Nu skal jeg til DM i Skills her til januar 2020, og det bliver en oplevelse. Det jeg glæder mig mest til, det er at se, hvad det er for en opgave, de kom frem med. Vi var pavestolte allerede, da vi var med nede til regionsmesterskaberne, og det var super spændende at følge dem dernede og se, hvordan de arbejdede alle sammen hver især. De har været meget stolte over at komme med til DM i Skills. Bare det at gå med til regionsmesterskabet. Jeg havde ikke selv regnet med, at jeg egentlig gik videre, så det... Og jeg var da slet ikke i tvivl om, at Tobias han gik videre. Vi forbereder selvfølgelig Tobias, han skal til DM i Skills, ved at vi prøver at give ham udfordrende opgaver og tænker på de opgaver, vi giver ham i hverdagen. Det er muligt, at han også får noget træning om aftenen, så han er super forberedt. Det er nok det bedste, jeg kunne have tænkt mig. Jeg kunne ikke rigtig forestille mig at være nogen andre steder. Jeg blev taget godt imod lige fra dag 1. Vi har vores egen lærlingeuddannelse på Vejle Teknisk Skole, hvor Volvo-lærlinge er samlet, så de får en dedikeret Volvo-uddannelse specifikt, som lever op til vores høje uddannelseskrav. Volvo, det er jo de bedste lastbiler, man kan få. Det er jo sådan ting, jeg har lært lige siden jeg var lille.